Hej, jeg har lavet den her lille korte video til dig, fordi du er inde og kigge på mine online-kurser. Jeg vil lige forklare dig, hvad forskellen er. Der er tre online-kurser. Jeg har et, som jeg synes er sådan lidt for begynder. Du kan sagtens tage det, selvom du er øvet, men det er i hvert fald det, der sådan, gennemgår opbygningen af selve maleriet. Og det er det, der hedder Heart & Soul. Det er 7 videoer, hvor jeg simpelthen viser helt fra bunden af, helt fra vidt lærer, hvordan kommer du til færdigt resultat. Alle mine teknikker bliver selvfølgelig vist undervejs. Så er der nummer 2 kursus, det er, hvis du har været rigtig godt i gang, og du egentlig bliver standset lidt i processerne. Det vil sige, du kan godt finde ud af at lægge bund, du kan måske også sagtens lægge anden lag og tredje lag, og så er der pludselig noget, der stopper dig. Der er noget, der driller, og du er bange for at få ødelagt hvad kan man sige, detaljerne ved at gå videre, men det er for kedeligt til bare at blive afsluttet. Det er kurset fra kaos til perfekt. Der gennemgår jeg med 2 malerier hele vejen. Et, der er meget roligt. Et, der er alt for vildt. Hvordan dæmper du det vilde, og hvordan tilfører du noget til det, der er for kedeligt? Og det er også helt til slut. Jeg går ikke så meget ind i bunden. Altså, det er ligesom processen, hvordan du kommer videre. Så har jeg mit fotokunstkursus, og det handler simpelthen om, hvordan du overfører et motiv fra helt almindelig print til lærred. Og arbejder videre med det. Og jeg kan lige vise dig her kort, hvordan min fotokunst ser ud, så du ved, hvad jeg mener. Det er fotokunsten. Når du har overført det på lærredet, så arbejder jeg videre med farverne og serigrafien, skrift og alt muligt bagefter, for at gøre det helt færdigt. Det er det sidste kursus, det hedder Eye to Eye. Og ja, på alle kurserne, der bliver du lukket ind i en Facebook-gruppe, hvor der allerede nu er over 100 mennesker på, og den bliver brugt sindssygt godt. Alle sparer med hinanden. Du kan få råd. Jeg kan svare, hvis du spørger mig om noget. Der er tips til materialer og meget, meget andet. Så spørg mig endelig, hvis du er i tvivl, så skriv til mig. Hej.